Hvad så, drenge og piger? Det er Mads Konsman her. Vi vil nu vise MacBook med Windows XP. Det er min computer. Og en PC, en HP med Mac OS X. Pænt nederen efter min mening. Og det er ham her, der har æren for det. Men det er mig. Og det er mig, der har Mac'en. Yay! Styresystemet. Ja, man, det er sådan. Okay, hvad tror I det her? Wow. Og vi skal understrege, at det er en MacBook. Nej, det var bare så klister man på. 1 GB RAM, 2,1 GHz Core Duo, 144 MB grafikkort, Nvidia. Og alt muligt forskelligt sjovt. Og hvad har din egentlig? Lort. Den har lort. Men 2 GB grafikkort, 128 GB grafikkort, GeForce. Og så en AMD-processor. Det kan du så se, når du får et Mac installeret. Ja, det kan jeg nemlig. Det kan jeg sgu nemlig. Jeg skal bare håbe på, at internet virker. Ja, det tror jeg lidt. Det skal virke, og så ryger jeg ud af vinduet. Ja, det har du gjort en gang før. Jeg brænder dig op, mand. Det har du gjort en gang. Hør her. Hvis det ikke fordi, vi rydde op her faktisk lidt tidligere i dag, så kunne jeg se de 5 andre bærbare, han har smidt ud her på det sidste. Det er helt sindssygt. Han har penge frem til at vende. Jeg får lige været ude. Ja, det er fucked up. Kæft, jeg fatter ikke, at jeg har Windows XP. Det er kun for grund af skide skoleprogrammer, jeg har det på, men der er ikke andre grunde. Det er ikke fordi, jeg sidder sådan, jeg skal spille mine spil. Egentlig minder om, at jeg skal faktisk prøve noget. Nå, anyway, tak for denne gang. Hej!